fortælle, at der var ikke nogen traveling udenfor eller noget som helst. Så vi skal ikke filme udefra og ind på værelset. Joachim. Jeg har prøvet det. Det er ikke at gøre det. Nej, det er min lille post. Hallo. Der er noget, der har noget hold. Vi skal jo ikke filme, at den falder ned endnu. Er det det? Ej, vi tager det om. Nej. Nej, det var... Ej, jeg kan ikke... Wait for it. Jeg kan ikke... Så dumt det her. Ej, det her, det bliver... Skal jeg åbne døren? Ja. Jeg skal gå ind gennem døren. Lige så stille. Måske. Filmer du mig nu? Det gør jeg, ja. Lort! Man kan se igennem, han begynder at løbe. Hold nu kæft. Der kommer en anden side! Kasper, flyt dig. Ikke gå over, Mikkel. Ikke gå over. Hold. Det her, det klister, men hvad sker? Skal jeg den her på hele dagen? Tjek ind ud, tjek ind, tjek ud, tjek ind, tjek ud, tjek ind, tjek ud, tjek ind, tjek, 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 tjek. Klar? Ja. Ja. Okay, jeg kommer lige ind i billedet så. DJ! Tjek ind, tjek ud, tjek ind, tjek, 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 tjek ud, tjek, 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 tjek ud, tjek, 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 tjek ind, tjek, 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 tjek ud, tjek, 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 tjek ind, tjek, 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 Som Mikkel sagde sådan noget. Vi skal have lagt nogle skinner, mand! Lagt nogle skinner? Ah, Simon, ikke så hurtigt. Ikke så hurtigt. Du er lige kommet ud af døren. Stop, hvad fanden laver du? Så skal du stoppe derovre og kigge over. Simon, det kan jeg ikke følge med der. Præcis. Det kunne være vildt. Du skal ikke gå foran ham. Du skal ligesom stå bagved og læne dig ind over ham og så kigge ham ind. Så jeg er ikke med i billedet, og så kommer jeg sådan her. Kig ham ind i ansigtet. Okay, Du skal ikke stå langt væk. Du skal gøre sådan her. Vi skal ikke optage. Præcis. Okay, sådan her. Skal vi prøve? Ja, lidt. Og vi har en update fra filmen Skurk. Hvad har han at sige? Hej. Kør. Ej. Hvad det Skurk havde at sige på det? Den dingler den der.